ser egentlig ikke mig selv som sådan en, der gerne vil frem i verden. Jeg ser heller ikke mig selv som en, der gerne vil have en fed karriere eller have store ambitioner om at blive til et eller andet specielt. Det er egentlig bare sket sådan step by step, fordi jeg har fulgt efter min idé og har synes, det var interessant og inspirerende at arbejde med. Vi er på KEA, Københavns Erhvervsakademi, hvor jeg tog min uddannelse. Først var det uddannelse, der hed e-design, og så var det overbygningen, der hed brand design. Det var egentlig, fordi jeg synes, det lød rigtig interessant, da jeg var ude til åbent hus, og så meldte jeg mig ind. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi der var åbent hus, og der var sådan to rum, hvor jeg så gik ind i det ene først, og bagefter i det andet. Og så besluttede jeg mig for, at jeg godt ville læse designteknolog. Og så troede jeg, at jeg sendte ansøgningen til det. Men endte som at sende en ansøgning til e-design. Og det går så op for mig efter en måned eller to, efter uddannelsen er startet, at det simpelthen er den forkerte uddannelse, jeg er kommet ind på. Og det endte så med, at det faktisk passede rigtig godt til mig, den der e-design-uddannelse. KEA var jo det sted for mig, som satte gang i nogle af de her tanker. Det var her, jeg fik ideen, som egentlig var grundlæggende for, hvad mig og Moni udviklede sig til. Det skete egentlig meget naturligt. Der var sådan mange gange, hvor vi skulle idégenerere og prøve at få idéer på kommando og sådan noget her under uddannelsen. Hvor at, så nogle af de her idéer, dem forfulgte jeg så, da jeg kom hjem og researchede på dem, for jeg synes, det var rigtig interessant at arbejde videre med nogle af de her ting. Og så blev jeg lige nødt til at finde ud af, sådan, findes der egentlig allerede noget, der kan det her? Hvor findes der noget, og hvad kan de i forhold til? Og sådan gjorde jeg egentlig med mange af de idéer, jeg fik løbende. Hvor en af dem var så, at jeg gerne ville starte et gavekort op. Og så researchede jeg egentlig bare på den sådan ved siden af skolen. Ja, så var det jo egentlig, det var faktisk ud fra den idé med gavekortet, at My Money udsprang. Fordi jeg kunne se, at der var faktisk behov for, at børn kunne på en eller anden måde få et overblik over deres lommepenge. Men også, at de kunne få et eller andet til at betale med. Det er ikke sådan, at jeg på forhånd har tænkt sådan, jeg er en ambitiøs karrierekvinde eller et eller andet. Jeg har egentlig bare synes, det har været interessant at opfølge de her idéer og finde ud af, om der kunne være noget interessant ved at researche. Og så lige pludselig så er jeg faktisk bare endt her. Det lyder meget sådan simpelt, men det er lidt sket, fordi jeg synes, det har været interessant at arbejde med. Der er mange, der spørger mig, om hvornår tog jeg springet, hvornår tog jeg den endelige beslutning og sådan noget. Der tror jeg bare, det er rigtig vigtigt at sige, at man behøver ikke at tage et stort spring. Altså det første 7 måneder efter, at jeg stoppede på IKEA, og til at jeg rent faktisk selv fik løn fra My Money. Der var jeg bartender ved siden af ind over sommeren, og så arbejdede lidt om morgenen og lidt om aftenen og sådan noget. Jeg tror, man skal passe på med at tænke, at nu skal jeg gå all in, og nu skal jeg have en stor opsparing til at starte det her, og jeg skal sætte alt til side, fordi nu sker der noget sindssygt. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man sådan, at man tager det stille og roligt ved siden af noget af det, man allerede laver. Ser, om det kan lade sig gøre. Og når man så begynder at kunne se de første 5 brugere, der bruger det, og de næste 10, og man sådan, så har man fået valideret konceptet, og kan så gå all in. Jeg kan trække rigtig mange paralleller fra den gang jeg spillede golf på højt niveau, og til hvordan jeg så egentlig arbejder nu, og det er noget, jeg har kunne se sådan bagudrettet. At det der med, at man fokuserer på, hvad slutmålet er. Hvis man sidder og tænker på det hver eneste dag, jamen så er det bare svært at sidde og koncentrere sig og nyde hver eneste dag, og det skal man jo. Og i forhold til golfspillet, jamen de turneringer, der gik dårligt for mig, det var, hvis jeg fokuserede på, at jeg skulle ned i handicap 0, og det skulle jeg være om 5 år, så var det altid nogle dårlige runder. Men hvis jeg tog et slag ad gangen, fokuserede på det, fik det bedste ud af det ene slag, og gik hen til det næste slag og gjorde det samme, jamen det var der, hvor jeg spillede allerbedst. Og det er meget det samme, når jeg er selvstændig, det her med
at turde tage sådan en dag ad gangen, en opgave ad gangen og sætte tjek ved den. Og ikke tænke på, en eller anden dag, så sælger jeg nok min virksomhed til flere hundrede millioner. Fordi så tror jeg ikke på, at man kan lave en god kvalitetsvirksomhed, en bæredygtig virksomhed. Nogle gange kan iværksættere godt fremstille det som om, at det er et liv, der, hvor man skal sætte alt på spil. Man skal investere alle sine penge i det, man skal droppe sport, man skal droppe kæreste, man kan ikke forvente at beholde sine veninder. Og det synes jeg er et forkert billede at tegne. Det er i hvert fald ikke sådan, det har været gældende for mig. Men det er også fordi, jeg prioriterer det. Jeg arbejder cirka 30-40 timer på en uge, så jeg prøver at holde det nede på et almindeligt niveau. Jeg kunne godt arbejde mere, men jeg synes ikke, der er nogen grund til det. Jeg har set rigtig mange eksempler på folk, der er blevet kørt fuldstændig ned af at arbejde for meget. Og det er svært som iværksætter, fordi man netop har muligheden for hele tiden at lave noget. Man har måske en lang to-do-list, og man kan i princippet sidde og lave det hele. Arbejde 24 timer i døgnet, men ja, bare den overbevisning, at jo mere man arbejder, jo mindre effektiv bliver man, og jo dårligere overblik har man over, hvor virksomheden skal hen af. Et godt råd til andre iværksættere vil være, at man skal være rigtig tålmodig. Og det er okay at blive utålmodig, men man skal bare huske på, at der er ingen virksomheder, der bliver startet op på 3 måneder. Og tit synes jeg, at medierne godt kan fremstille det lidt som om, at det er mega nemt. Og det skal man bare huske på, at sådan er det ikke. At virkeligheden er ikke sådan. Så lad være med at tro, at I kan starte det op i et tempo, som I læser om i medierne, fordi det er ikke sandt. Så tålmodighed er key.